god haleføring lige nu derovre, hva'? Kato, prøv lige ørerne frem. Nej. Ej, han har... Der har været en flue ved det. Er det en fluefide til der? Ja. Jeg synes bare, at jeg fik noget på fingeren. Hey, vil du lige prøve at kigge herhen? Åh, der er et hak. Jo, han har fået et hak. Jeg er ikke sikker på, at det der det er mening, fordi han stod og var ved at... Og skulle, hvad hedder det, klø sig med det.